Der bliver regn fra Sverige og nedover i Jylland. Et lavtryk. Der er mest regn i Midtjylland. Der kommer mest regn i Midtjylland. I Silkeborg og omegn. Så pas på, når I er ude at køre, for det bliver glat. Og så har vi en søndagsudsigt, og i dag bliver der sådan skyde med nogle regn og 17 grader. Onsdag bliver der regn 16 grader. Torsdag bliver der også regn og 14 grader. Så det bliver næsten meget regnfuld uge. Fredag regn, lørdag og søndag regn med nogen sol. Og der kommer vind fra syd og med 9 meter i sekundet. Og det kommer fra onsdag kommer det 7 meter i sekundet fra vest. Og det samme gør det fredag med 8 meter i sekundet, og fredag kommer det også med 10 meter i sekundet. Og så kommer det fra vest igen med 9 meter i sekundet, og så kommer det fra øst med 9 meter i sekundet. Vinden den kommer fra sydøst i dag, og det er 9 meter i sekundet. Og så kommer den fra sydvest med 9 meter i sekundet. Og det gør det så helt frem til fredag med 7, 8 og 10. Så kommer den fra vest med 9 meter i sekundet lørdag. Og så kommer den sydøst med 9 meter i sekundet søndag. Og det her var vejret.